Hi YouTube! Jo, what's up, ja? Lol. Lol. Nå. Undskyld, hvis jeg kommer til at bruge mit zombie fly mod, men Ja. de er også vant til at bruge det. You know that I can take it. Bla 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 bla. Nå. Bibidibidib. Jeg tager de der sukkercanes. Bibidibidib. Du må ikke få nogen. Nej. Jeg må have nogen. Nej. Hey, du snyder, din snyder. Nej, det går ikke. Ulve. Vi skal ikke knogler. Ulve. Det er ikke. 5 den til. Jeg har 15 af dem. Den grotte. Nej. Nej. Jeg laver lige de der tokens. Jamen vi... Dernede skal vi bruge. Der er kul. Jeg får lige vand. For den her sommer, den var fugtigere end vi endte, så. Okay, jeg skal over hende. Der var et træ. Nej, det var en kaktus. Jamen, så går jeg derover. Jeg går over til ulvene. Der er kul her. Jeg går over til ulvene. Bibidibidibidib, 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 bibidibidib. Hvad? Det der med så rundt omkring folk på bilen. Yeah. Var det ikke en idé, vi begyndte at tage nogle træer? Ja, den idé har jeg tænkt på. Oj, hvor er det? Yeah. Så hvad med det der? Jeg får en 10 næste gang. Hvorfor det? Fordi du skulle have en præmie. Nå. Min musikknap, tastknap, ved et billede. Så skæv, fordi jeg trykker så meget på den. Du trykker alt for meget. Det var meningen, det skulle... Eller du gør min fejl. Okay, jeg går over og gør... Jeg tager bare noget sand og... Ja, se om der kan få noget mad til os. Jeg ved også lige, hvor der er nogle andre sukkercanes, vi kan tage frem, hvis vi skal have mad. Lol. Nice. Jeg skider ikke. Nej, det kan du ikke. Too many items. Ja, det er i hvert fald ingen. Jeg tror, jeg skyder her oven til en X-ray. Det var nok bare en idé. Gider ikke gøre noget, det gør jeg i næste episode. Yeah. Fail. Og det kan godt være, at... What? Like... Jeg lægger lige nu. Så lige stå stille. Jeg skal lige finde ud af, hvordan man gør. Sådan der. Nu gør det ikke. Okay. Okay, der gjorde det. Jeg er i gang. Jeg er i gang med at sætte... Der var du lige ved at skide i bukserne. Du sked i bukserne simpelthen. Hvor klamt. Vi skal bruge dem. Okay, jeg lægger bare lige nu, fordi at der er nogen, der ringer til mig og Skype. Prøv lige at stå helt stille, Emil.